I Slesvig har de en hest, som minder meget om den jyske hest, og det gør den også, fordi den faktisk stammer fra den jyske hest. Men den har en lille forskel til den jyske hest. Men slesvigerne her er jo en kraftig hest, og en hest med store rammer i. Men det, der skulle kendetegne i forhold til jyderne, man kan godt træffe sådan lige at synes, at man ser en jyde, når man ser de her slesvige heste. Men det er, at som vi kan se her, slesvighesten har jo fundet virkelig fodfæste her i Danmark, fordi det er heste, man kan bruge til at ride på, og man kan bruge til at køre med. Det er heste, der har noget bevægelse, der har noget aktion. Ja, nu bliver jeg rettet, det hedder slesviger, men vi snakker dansk over vindsyden, men i Tusse hedder det nok en slesviger. Vi siger velkommen til Slesvigforeningen her i Danmark, og vi har et virkelig flot nummer at præsentere her. Masser af køretøjer og masser af koldblodsheste med et rigtig kraftigt og godt bevægelsesmønster. Men vær så god til Slesvigforeningen. Ekvipager har de her og præsenterer for os med vogntyper af alle mulige slags, der er foreninger, der minder lidt om hinanden, men ellers så har vi jo et godt udbredt billede af de befordringsmidler, som blev lavet der. Vi kan se, at mange af vognene, de er jo bygget næsten ligesom sådan nogle helt sportsvogne. De er jo luksuslejen og strømlignende, og jeg ved ikke hvad. Men hvis man kan lide at køre med koldblodshesten og gerne vil hen over jorden, så er slesvigerne jo så blevet lidt af de alternativer. Nu vil vi forsøge at få et lille sammenstød her, for der er jo nogle kilo bag det her. Ja, der skal jo en god kondition til for sådan nogle tunge heste her.
kørselsopvisning. Man skal jo tænke på, at når de her mennesker skal mødes, så er det jo ikke bare sådan lige noget, man stopper ind i bagagerummet, når man skal afsted med sådan 2 heste og en vogn. Det er virkelig arbejde bagved. Og mange timer. Indslaget her med Slesvig Koldblodshesten er jo det sidste, vi har her i aften. Som jeg indledningsvis sagde, så kan vi desværre ikke præsentere det nummer, som vi havde håbet på af veterinærmæssige årsager. Men jeg synes, at det her nummer, vi har set her i aften, fra Slesvig Koldblodshesten, det er et virkelig flot og afslutningsfærdigt nummer for en dejlig aften, vi har haft her. Og jeg håber, at vi ses igen næste år til det traditionelle hesteshow her på Jørgen Dyrskole. Skal vi give dem en rigtig stor hånd? Jeg synes, vi skal tage en æresrunde. Det er ikke fortjent. Flotte heste, flotte køretøjer, flotte kusker og flotte passagerer, ensartet påklædt. Der mangler en ting her i det her nummer her. Det alt er perfekt. Tusind tak til Slesviger Koldblods. Dyrskole, vi vil meget gerne sige tak til alle showdeltagere, og tak til hele